Goddag. Jeg har siden starten af mit byrådsarbejde synes, at jeg var en god politiker, var en fejlfinder, en som kunne afsløre embedsmændenes og de drevne politikers rævekager eller deres manglende kvalifikationer. Det er selvfølgelig vigtigt at gøre det, når det er nødvendigt, men det er efterhånden gået op for mig, at de bedste beslutninger opnås gennem et grundigt politisk arbejde og overbevisende holdninger og meninger. Og det er vigtigt, at man ikke glemmer sit ideologiske standpunkt. Skolepolitikken har været mit store emne, og det vil jeg sige noget om. Vi står over for store omvæltninger i folkeskolen. Det er vigtigt, at vi tager de rigtige beslutninger og udnytter ressourcerne bedst muligt. Kravene til skolen og dens medarbejdere er store, og forventningerne er urimeligt høje. Specielt lærerne forventes at forbedre skolen ved en større undervisningsindsats, og her ligger en af mine største betænkeligheder. Jeg kan ikke se, hvordan det hele skal hænge sammen. Udfordringerne bliver større, og forberedelsestiden relativt mindre. Skolelederne får den vanskelige opgave at fordele ressourcer mellem lærer, fag, elever, og deres forsøg på en objektiv prioritering vil være styrende for den enkelte skoles udvikling. Det her skal ses i lyset af den uskønne proces, hvor man fra KL til regeringens side ønskede at frigøre folkeskolen fra bindingerne i aftalen om arbejdstid og sendte lærerne i lockout. Det blev en konflikt, som i en lang periode ødelagde hverdagen for de vigtigste aktører i gennemførelsen af en ny skolelov, nemlig lærerne. Det er ikke nogen god start. Vi må knokle for at komme i gang, så skolerne er i stand til at få det fulde udbytte af de nye muligheder. Alle børn skal kunne føle, at de har fået en bedre skole, og så skal vi holde fast i, at en vellykket inklusion er den vigtigste forudsætning for, at det hele lykkes. Skolerne skal arbejde intenst på at rumme den enkelte elev og give denne den størst mulige sociale accept, og det er igen forudsætningen for den størst mulige indlæring. SF vil i Thisted kommunalbestyrelse være garantien for den bedst mulige folkeskole.